Det er mørkt, ja. Hvordan ser dit... Du skal ikke bruge det, så det bliver lyst. Too late. Dude. Mm. Hej og velkommen til... Green... Koska! Oh yeah, B-U-U. Fuck, det er længe siden, vi har spillet Minecraft. Nej. Nej, det er det så overhovedet. Fuck, det er længe siden, vi har spillet inden for borgbyggeriet. Oh ja. Nu er jeg ved at dø, by the way. Jeg prøver... Der er en ting, jeg er begyndt at blive træt af, Green. Det. Og det er vi hele tiden mangler materialer. Skulle det lige meget? Skulle det ikke lige meget? Så jeg tænker på, inden skal vi bare lave total mining episode fuldstændig. Eller hvad? Altså det ved jeg ikke. Det, jeg tænker lidt, at vi måske miner off-camp. Det er bare lidt kedeligt at kigge på. Ah. Jeg har faktisk noget jern nede på mig, hvis det er. Noget jern, jeg har masser af jern på mig, hvis du ser. Det er også. Åh, oh, nej. Hvad er det for en kiste, du skal ind i? Det ved det jeg ikke. Ja, jeg putter det over i den her. Hov. Jeg ved bare, at jeg skal lave en masse af de her shitblokke. Stone bricks. Yep. Det er også, det, vi skal bruge, man skal bruge stone til dem, ikke? Jo, du skal bruge en mindre stone. Nå. Så har det været jul. Og jeg ved ikke, om det har været nytår, hvis den er kommet op, eller så er det nytårsdag. Jeg ved det ikke. Who knows? Jeg tænker på, er vi færdige med den her, det her tårn her, eller Det tror jeg faktisk, vi skal bare lade. Skal jeg lave noget tag på det? Vi mangler noget træ herovre. Skal jeg lave noget tag på dem? Det må du godt, men vi mangler slet ikke noget træ derovre. Træ? Nå, okay, jeg kommer ned her. Lige der. Almindeligt træ. Jeg mangler derovre. Yes. Tænk på, kan jeg så... Hvad? I gonna fix it. Du gør det. Yeah. Du gør det. Skal det bare være sådan noget træ, og så... Ja, yeah. Jeg tænker på, så er jeg i gang med at lave... Muren. Selve... Den. Den her dejlige mur. Åh oh, nej, hvordan fanden skal jeg komme ned uden at dø? Der er en pøl herovre, Tumpe. Ja. Ah. There we go. Fordi der har jeg mellem ting også bare plads kommet ud her. Så kan jeg hen og lave, skal bare være almindelig træ, ikke? Bare almindelig træ? Jo. Ja. Jeg ved ikke helt hvordan. Jeg skal lave den her mur med, hvad fanden. Nu laver jeg den her mur her. Sådan den er. Dejlig og smuk og lækker og pis og røv. Ja. Det er en dejlig mur. Ja, det kan jeg høre. Jeg laver den så smuk. At man får bogen. Nå. Videre. I manuskriptet. Hvad? Ikke noget. Var der ikke noget med, hvordan, jeg var i gang? Hvordan skal du komme derop? Var nu jord? Var der ikke noget med, jeg var i gang med hernede, sådan et kistrum? Det var det faktisk. Det var jeg gerne med et nyt projekt. Prøv at, det er noget af det værste, jeg ved Minecraft. Det er bare, man laver så mange fucking projekter i helvedes til. Og så glemmer du halvdelen af dem. Lige præcis. Åh, vi har masser af jord, dude. Ja, det er... Det er opdaget jeg godt. Hvor har vi fået alt det jord fra? Det er da vi gravede ud herfra. Eller fladet ud hedder det. Nå jo, det er jo gjort. Nej, den der mur kommer til at blive smuk. Jeg tror jeg laver det her. Vent. Er det i gang med at smelte? Det skulle da smelte. Smelt! Sten, smelt! Smelt sten, smelt, sådan her. Der er en masse af kul her. Hvad så? Hør at falde ned. Det tror jeg i gang, jeg vil gå videre med det her. Det her projekt, der er hernede. Hvad med muren? Ja, men det her projekt er vigtigere. Har jeg besluttet mig. Okay. Lige nu er så det her. Hvorfor? Så det her. GG. Så det her projekt. Bliver det projekt vigtigere. Ja, jeg beslutter mig for. Åh, hvor fanden blev den der nu af?
Der er en der. Hvad er blevet af, hvad? Det vil jeg lavet nogle fejl, så skal de fjerne de der fejl, der fik lavet. Ah! Oh, jeg var tæt på at dø. Hvad fanden laver du? Og nærer du eller noget andet? Jeg tror faktisk ikke Green han ser, han spiller Minecraft, han gør et eller andet fucked up lort. Nej. Hvad kunne du så forklare de der lyde for? Fordi jeg faldt ned sgu da. Sikker? Ja. Det er jeg lidt usikker på. Nu er det rigtigt. Nå. Det er jeg. Nå gav jeg med det. Ja. Hvad? Det siger jeg. Nå, lad os prøve at se her. Vi har masser af jord. Okay, vi skal lave det her projekt, så det ser perfekt og dejligt ud. Som om man selv har lyst til at bo der. Og det gør man altid med trægulv. Det synes jeg er så fint. Ja, der lygter det. Græsker, der bygger det. Hey! Kan du ikke se, hvor smukt og dejligt det her det er? Du har ikke engang været nede og kigge. Næh. Jeg synes folkens, de skulle bedømme det. Det er så smukt og dejligt, ikke? Nej, det er sgu smukt. Hold din kæft. Det er virkelig smukt. Synes du ikke? Det kan jeg se. Hold din kæft. Det er så dejligt smukt. Nå Green, hvad har du tænkt dig at lave? Laver du stadig tag på de der fucking tårne der? Ja. Hvor? Jeg tænker også, du kan begynde på nogle tårne også. Så vi får lige sådan produceret lidt hurtigere også, der vi producerer et tårn ad gangen, og det er den der. Hvis du forstår. Hvad? Det er da lige meget. Jeg tror du have, at vi skal bruge på det her tårn? Nej. Eller? På faktisk bare bygge muren til det der borgbyggeriet her. Hvor lang tid vil du have, at vi skal bruge på det? Lang tid, vel? Lang tid? Mm. Oh god. Folkens, hjælp mig. Prøv at, jeg plejer altid at være sådan en total utålmodig i spil. Jeg er fucking utålmodig, det er helt vildt. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg er det. Det burde jeg faktisk... Jeg tager det altid så stille og roligt. Jeg burde... På. Det er faktisk nogle gange, når jeg spiller singleplayer spil, så når der er en skibsscene, ikke, som jeg ikke gider at se, så bliver jeg pisse bare sur. Jeg vil bare have det overstået. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så utålmodig. Det burde jeg ikke være. Men det er du, kan jeg høre. Det er jeg. Og det er der ikke nogen. Hvad? Jeg skal lade mig en økse. Skal du lade dig en økse? Aha. Jeg skal bruge det til. Så hugge dig selv i hovedet. Jeg laver fejl. Så jeg hugge det hurtigere. Nå, skulle du ikke hugge dig selv i hovedet? Ikke rigtigt, nej. Hvorfor ikke? For jeg vil altså ikke dræbe mig selv. Du dræber dig heller ikke selv, når du hugger dig selv i hovedet med en bankbog. Nej, det er det, jeg ikke gør. Det er på, hvor hårdt du hugger. Er vi ikke enige? Hvis jeg kender dig ret, så tænker du på, at jeg hugger rigtig hårdt. Åh nej, bare sådan stille og roligt. Med en totalt skarp økse. Præcis. Men du får kun et hul i hovedet. Ah nej. Du skal ikke ramme hjernen. Fordi, eller vent, det kan du heller ikke. Hvem siger, det kunne være godt tegn. Det kunne sige, måske havde du en kæmpe tyk kranje og en lille hjerne. Man ved aldrig. Tænk på de positive sider. Green. Aha. Jeg tror du er mobset.
Nej, overhovedet ikke. Men hvor har vi mere mørkt træ? Jeg sad bare lige og koncentrerede mig, du ved. På at crafte. Mm. Det kræver... Jamen, det kan man da godt koncentrere. Det kræver meget, det kræver meget. Ja, ikke? Mm. Det kræver virkelig, virkelig, virkelig utrolig meget koncentration. Helt vildt. Okay. Nej, det var ikke en pickaxe, jeg skulle lave. Jeg skulle lave en økse. Okay, du kan virkelig klamme lade mig det der. Fordi jeg skulle fucking ud og hugge noget træ, fordi vi er ikke mere træ. Green. Aha. Fuck, det er mørkt. Jeg har sgu da masser af træ. Hvad fanden snakker du? Også det der mørke træ? Nej. Nej, det er det, jeg mener. Det er mørkt, ja. Hvordan ser det? Du skal ikke bruge det, så det bliver lyst. Too late. Dude. Mm. Det skal du ikke bruge. Nå, okay. Det er totalt cheat. Åh, for helvede! Helvede! Og så kan du alligevel ikke engang. Oh my god. Prøv at folkens. Er vi ikke om totalt noob at cheat med, at det bare bliver lyst? Og så alligevel dø af en zombie, når du har gjort det lyst. Så kan du ikke være en dårlig at snyde. Jeg kan lige rundt om hjørnet, jeg havde et halvt liv. Ja. Og det er en mini zombie, det kan ikke brænde. Næ, og hvad så? Præcis, du er det der drø... Fuck, nu er helvedes til. Heste ædte lort. Hvor lang tid kan det tage at nakke sådan en eller lille mini sådan? Med hånden? Det er lang tid. Nej, det er et fint tag. Sådan en moderne tag. Hverdagstag. Socialt moderne. Ja, man. Ej, jeg skal finde nogle af de der mørke ting der. Nå, skal du det? Mørke træer. Det lyder totalt racistisk. Jeg skal finde nogle af de der mørke ting der. Og søst! Næh. Det er det, ikke? For helvede det. Hvad fanden? What the fuck? Der er sådan en kæmpe stor firkantet hul. Ned som om nogen har gravet, og så er der bare en rift nede. Dernede. Hvor fuck er der sådan de der mørke træer? Hey, der er en village. Har du set det? Ja? Har vi ikke taget den? Det mener jeg ikke, så tror jeg vi har haft mere mad. Ej, det var ikke godt der den. Ej, der er kirker det hele. Ej, det var ikke godt det den gjorde. Hvad fanden gjorde det? Simon gendan om 5 sekunder. Hvad? Så rull nu. Hey. Har vi 24 papirer, så kan jeg få en emerald? 24 papirer? Ja. For en fucking emerald. Ja. Det skulle da bide. Ej, det er der ikke. Jo. Det er der ikke. Det skulle da bare sukkerrør. Præcis. Ikke bide. Det skulle da bide lidt. Fuck noget pis! Hvorfor skal du også falde ned? Hvor er du henne? Oh my god, hvor langt er du henne? Det er den vej. Okay. Hvorfor skal du så mere? Spasmangol! Det er sgu da helt vildt. Hvad nu? Der var en... En villager, der begynder bare at så mere, efter jeg smadrede hans mark. Det skal han sgu da ikke. Hans ting, han vil da bare gøre det videre. Ja. Han burde da være sådan, at du tager pisse sur på mig. Men nej, nej, det er det ikke. Han vil bare høste lidt mere. Han vil bare gerne høste lidt mere. Det er godt.
Han høster sgu da ikke mere, hvis jeg tager det. Så høster han sgu da ikke mere. Og så spilder han. Hvorfor slog du til kreativ måde? Jeg skulle lige hen og ødelægge nogle blokke, jeg gad ikke gå derop. Jesus Christ! Du kan ikke leve uden snyd! Det kan jeg da godt. Okay, du har snydt to gange på et kvarter. Det har jeg da med sødest grød ikke. Det har du! Når man spiller Survivor, så skal man... Jeg var der bare blive smadret tre blokke, så og hvad så? Jeg er sgu da rømme ligeglad. Når jeg kan snyde, så kan jeg ikke lade være. Se, du kan ikke leve uden snyd. Det kan jeg da, jeg er da ikke snyd nu. Jo, du har. Jeg har bare slået snyd til, og så ikke gjort noget ved det. Hvad? Du har sgu da gjort noget ved det. Smadret tre blokke og mistet tre døde. Hvad har du tænkt at sige? Det er fucking svores forsvar, mand. At det er survival, og det gør man ikke. Voila. Forsvaret. Det er en dårlig undskyldning. Det er det sgu da ikke. Når man spiller survival, så skal man fandme ikke slå over til kreativ, fordi du skal smadre tre enkle blokke. Der var langt op. Og hvad så? Du slår da heller ikke lige til kreativ, fordi du lige skal cykle i skole, vel? Altså, come on. Det kunne man da godt. Det havde jeg gjort, hvis jeg kunne. Ja, det tror jeg alle mennesker har gjort, ikke? Men alligevel. Præcis. Det kan du ikke, når du er survival. Det kan jeg da. Nej. Den sødeste grød, jeg kan. Nej. Men jeg må ikke. Det ved jeg godt. Jesus Christ. Det er folkens, så siger vi hej hej. Hvad? Ja, hej hej. Hvorfor hej hej? Hej. Hvorfor? Fordi der er rundet et kvarter. Åh for helvede. Jamen det. Vi ses for i næste episode. Hej. Hej.